Det første først, vi spiller en fantastisk første omgang, og du kroner med hat-trick. Hvordan var det? Det var deilig, for å fokusere på det positive først. Ja, det var fantastisk. Ja, deilig å få uttelling og få skåret flere mål. Det var deilig. Nå er du toppskåret i tippeligaen. Ja, det er super. Helt efter planen. Hvor mange flere har vi ventet fra deg nå? Nei, det er jo vanskelig å si, men jeg føler det hele er litt oppadgående for min del for tiden, og har spillet nogle rigtig gode kampe i det seneste, så det er dejligt, og jeg klør bare på videre, så forhåbentlig så fortsætter det lidt nu. Og så må vi tage for os det, som ikke er så bra andre omgang end vores. Hvad som sker da, Christian? Nej, jeg ved det ikke. Kollapser fuldstændig. Jeg ved ikke, om det er sådan lidt, lidt mentalt, så det er ikke helt på alvor. Føles det som om afstandene bliver for store, og vi sløser lidt i nogle situationer, så det er absolut ikke godt nok, og heldigvis i dag havde vi fire mål at gå på.